Hvad skal der ske med veje, stier og byrum i midtbyen, og hvordan skabe synergier mellem skole, hallen og polymeren? Det er nogle af de spørgsmål, der kommer i spil, når Faaborg Midtfyn Kommune i denne uge afholder workshop om udvikling af bymidten i Årslev Sønder Nærå. Her kan interesserede borgere komme med input til den kommende områdefornyelse og midtbyplan for området. Også emner som klimatilpasning og et kommende nyt boligområde er på dagsordenen ved mødet, der afholdes onsdag aften på polymeren. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.